En stor vigtig personlighed er ikke blandt os længere. En stor sorg og chok, at vi i går modtog beskeden om at sørge Palle Poulsens alt for tidlige død. Kommunens tidligere borgmester og klubbens store fan blev kun 52 år gammel. Vi vil i dag mindes Søren Palle Poulsen og hylde ham med et minut klapsalver for hans evige kamp og store engagement for Viborg. Ære været hans venner.